blevet kidnappet. Hvem? Freddy! Rolig, Henrik. Nu taler jeg lige med folk. Freddy! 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 Nå, ser man det. Så den fine her, han kommer på besøg på vores lille grillbar. Goddag, her Æblekind, og lad os så få den kanin, og så er vi ude og frem med det sammen. Jamen, sådan en skiderække snore, der er for fint til lige at blive og spise en cowboy-toast, måske. Nu giver du os bare Henriks kanin, og så kører vi med det samme. Hvem siger overhovedet, at det er bøssekælens kanin? Jeg er ikke nogen bøssekæl. Det er hans kanin, og vi kan bevise det, for den kommer, når han kalder. Ja. Så sæt kaninen ned, og Henrik, du kalder på ham. Men Torkel, det er sådan Kald et på den. specielt kald. Du kalder bare på den. Jamen. Du var sød at kalde på den Ja, kanin. jeg skal nok. Kom så, Freddy. Kom så, Freddy. Ja, kom. Var det godt, Freddy? Var det godt? Ja, kom så.